Vil det være en fejl? Hun skulle imponere, og så råbte hey og spillede lidt med musklerne. Ja, okay. Men jeg kunne ikke give op efter forsøg nummer 1. Så jeg tænker ved mig selv, jeg må gøre noget fedt. Laver shake, shake. Men den går lidt i gæld. Hvad tror jeg der sker? Mine bukser falder ned. Hvor dum kan man være, mand? Hun får mig til at sige og break break får mig til at gå up and down. Shake, shake, shake. Slow i back break. Hun får mig til at sige damn. Whoa, whoa. Hun gør mig elektrik. Boom, shake, shake, shake the room. Boom, shake, shake, shake the room. Boom, shake, shake, shake the room. Tick, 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 tick. Boom, boom, shake, shake, shake the room. Boom, shake, shake, shake the room. Boom, shake, shake, shake the room. Tick, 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 tick. Men vi kom fra den her pige ved siden af en sø. Hun smiler så sød, at jeg er lige ved at dø. Hun går lidt frem, jeg gør mig klar. Pludselig siger hun noget, shit, spørger bare. Hun spørger efter min navn. Ikke et klap, men åbner min mund og lyder lidt som shibba shab. Men hvor stor chance for at lyde som et kvej, kigger jeg op og siger hej, jeg hedder Nikolaj. Hun får mig til at sige og break break får mig til at gå up and down. Shake, shake, shake. Slow i back break. Hun får mig til at sige damn. Whoa, whoa. Round and round, up and down we go. Slow i et handflip. Den tøs hun gør mig elektrik. Hun gør mig elektrik.